alle sammen, og velkommen til i dag. Der vil vi spille noget mere Harry Potter. Ja, men lad os da bare komme i gang med det. Ja. Så vi spiller bane 2 i dag. Nej, det er okay. Så Det går vi ikke bane 2 i går. Nej, vi spiller bane 1. Vi filmede jo også bane 2. Ja. Vi skal spille bane 3, tror jeg. Vi spiller den bane, vi er nået til. Så Ja, men det var bare det. Vi går i gang med det. Det er det, vi laver i dag. Det var vigtigt, det kan ses i gang. Okay. Lad os komme i gang. Prøv at høre. Controlleren går helt i stykker. Det er fordi, den der controller går fuldstændig amok. Hvem er jeg? Jeg er så meget Harry Potter. Prøv at se mig. Hvad laver du? Vi skulle stadig noget Se, det er mig, det er med Harry Potter, mand. Vi skulle stadig noget til det. Back. Nej, kom. Hvor er vi? Hvor er jeg? Tryk start. Yeah. Kom. Så går vi i gang med bane 2 eller 3. Skide godt, Egon. Skier godt, Egon. Ej, nu går det ikke lidt. Nu faldt den tegning skulle også på den måde. Ja, det er ost. Det er vigtigt. Og rulle i løsteren. Der er ingen, der kommer ind. Kom, vi skal ligesom den her vej. Det skal vi sgu da ikke. Klog. Jo, det var Klog. Vi har ligesom lige klaret det, der ikke går. I går. Woohoo! Ej, det er pisse nok. Sådan, så kan vi se. I kan bedre se nu, ikke? Jo, det kan I. Det er bedre. Hvad sker der? Gik du tilbage? Kom til. Så følger vi efter spøgelset, som vi sagde i går. Videre. Hvad skal vi? Vi skal efter spøgelset. Spøgelse, hvor skal du hen? Nå, den har vi sgu så. Den har vi sgu da. Nå, vi klarer den igen. Lige meget. Kom her til mig. Ej, hvor er vi gode. Kom, så går vi lige videre. Vi vil gerne lige videre. Nå, men... Så går vi i gang med banen. 3. Jeg ved allerede, hvor vi skal hen. Altså, jeg ved det. Hey, vent lige, vi skal lige... Have penge. Nej, vi skal lige... På money. Hvordan vipper vi de her flag? Gå væk! Det gør vi af skuden. Bang. Se, hvor god jeg er, mand. Det behøver ikke det. Lad os gå videre. Så skyder vi her. Nakker. Vi skal gøre et eller andet. Nå jo, vi skal samle det her puslespil. Ej, money. Flere money. Ja, jeg ved. Du skal ikke stjæle. Jeg har et kirsebær i hånden, hvis jeg ikke havde set det. Kan man ikke løfte ham der? Ham der brutten der. Ham der den orange hår med kappe. Jo da. Kom lige. Jeg skal lige prøve Nej, en jeg skal være Bonnie. Hvad skal Jeg skal der være Skabbers. Bang. Hvad skal du bruge den til? Det her. Jeg skal lige have energi, okay? Du skal ikke flygte. Jeg skal lige have energi. Ej, det må da være sjovt at være. What? Det er mig, der kan magi. Okay, pigerne gør det kloge arbejde. Fordi pigerne er kloge. Det er nemt.
du, eller hvad? Jeg vidste det. Hvordan? Er det noget, du har læst i bogen, eller hvad? Ja. Men jeg læser skam ikke den bog, vi har fået for langt. Renser lige det her. Ej, hvor er de grimme dernede. Jeg skal ikke lige gøre det med start. Se, hvad jeg kan. Jeg ved, hvad vi skal bruge den her potion. Potion siger på en måde skal vi få se. Jeg skal der, hvor stopper. Jeg tror, det er Star Wars til det. Jeg går altså ikke op i det, så jeg vil stikke lige noget. Hvad laver du? Der er en sky. Nej, det var. Stop. Det der har jeg gjort en gang. Det behøver du ikke. Jeg har faktisk gjort det 2 gange. Det kan du kan heller ikke med det. Så kan den her og den her. Så Calm down. With color vision. yeah, Harry. Så kan Harry have det her. Så har vi alle sammen en ting i hånden. Jeg skal bruge det, vi skal sådan lave en eller anden elixir. Det er det, vi skal med den her gryde. Ja, Hvis vi kunne få den åben. Og se, jeg har kirsebær i hånden. Jeg skal lige spise dem, men jeg kan ikke finde ud af, hvordan man gør. Ej, jeg er god. Wow, hvad laver du det der? Laver det her puslespil her. Men så vi kan komme her. Skal vi føre? Ja, vi skal sgu da videre. Ja. Jeg synes du. Lad os komme i gang med banen. Så kommer vi. Vi skal spise. Så kommer trolden. Tror jeg. Det er også Der er en trold i kælderen. Er det ikke noget med, at der er en trold i kælderen? Er det ikke panik? Stregpanik. Det er jo stregpanik. Det er der Hermione er. Hende pigen der. Hermione. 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 What the fuck? Det er en trold. En blå trold. Held for at være. Men jeg er sgu da ham med. Det er du da ikke. Nej, jeg skal være one. Det er mig. Jo. Det er mig. Ej, hallo. Jeg var one før. Jamen, jeg laver den her, så kan du være one. Au, lad være med at gå derind her. Nej, nu er. Okay, så slukker jeg lige hurtigt min controller, så kan du gøre det om til one. One Weasley. Du kan sagtens gøre det om til. Hvor er du? Du skal være til. Nu må jeg godt tænke igen. Ew. Jeg gør lige sådan her. Hvad skal vi? Vi skal samle flag.
skal skynde os. Jeg skal ligesom bruge en anden, men hvordan gør du det? Så bygger jeg lige en kølle. Se, køler dårligt og bare sted. Lad os se her. Nu kommer lige en video. Så kan vi bare... Jeg tror, det skal være en pige for at kunne komme ud. Det skulle i dag ikke i film, det giver mig heldig for at være pigen. Det kan vi begge to faktisk være. Heldig for at være den seje pige. Og være mig som pige. Så får vi tøj. Er jeg en pige nu? Ja. Men det er jeg ikke. Nej, det er lige... Stop, hallo. Hallo Mathias, du kommer jo derind alligevel. Kom. Så bliver jeg bare til mig. Jeg har lige været på toilettet. Okay, det er overhovedet ikke som i filmen. Nødt til at runde af om 3 minutter, ellers så bliver den for lang. 2 minutter bliver vi nødt til at runde af. Kom on. Men vi kan faktisk kun have den i et kvarter. Faktisk 14. Faktisk 14. Ja, hold da. Det er om hvornår? Det er om et minut. Om et minut, så bliver vi nødt til at runde af. Jeg kan ikke sige ordet, at vi skal gå op imod det som lige nu. Okay. Det var så alt, hvad vi havde til jer i dag, folkens. Ses. Smid et like, hvis I kunne lide videoen. Smid et dislike, hvis I ikke kunne lide videoen. Farvel.